Derfor vi stod faktisk sammen, at vi ikke snart færdige. Jo, in a second. Hvornår vi bare spillede også, fordi det blev hårdt. Emilie. Nej, det er 11'eren, det var det. Jeg ved ikke, lige den 20'eren. Nej, var dem hernede? Nå, for Exile. Ja. Men de har Exile, det er sådan en udvekslingshold. Så det er det sidste, og så er det skide dårligt. Og jeg holder ikke til det. Jeg føler, det er lige Hey, Sune! Du kan tackle i dag, gør du ikke det? Og det første gang, der var jeg bare nede og ligge, hvor der ligger sidder to. Og jeg skulle så spiller alle på mig. Og så blev jeg dømt for, at jeg var rundt. Jeg lå bare sådan her på hovedet, det hedder Bruce i munden og alt muligt. Så var det lidt, what? Men vi sagde, det kunne dommeren ikke se derfor. Kom så ud til hende! Rosa, hun er din! Driv mig tilbage, Christina! Ej, hun skal fandme komme nu. Ja, noget indkast, det gør. Ja, det er så havde jeg sagt mig op dem. Det er ligesom det der billede, der var i Try, hun havde lignende og Mille røven på, hvor jeg bare tænker, det er dobbelt så hurtigt, så hende, hvad du laver. Hun var død for nu. All news. For helvede var det varmt. Lemming sidder der. Det er det også. Hey, spritmatter! Hey, Lasse! Du spiller på tackler, skal du ikke det? Bro! Quick! Go! Kom nu, Frederiksberg! Support! Offside! Bro! Rosa! De må ikke tage bolden hjem fra siderne. De gule. Kom nu op! No! Så de er offside, så får de 10 meter tilbage. Det skulle gå ind. Go, Pernille! Kom så, Pernille! Kom ind! Support! Under spændelse. Det var den her. Kom så, Klynge! I kan godt! Heads up! Kom, Klynge! Fuld fart! Kom så, Spingo, Klynge! Kom videre! Ja! Kom så, Rosa! Kom så, Rosa! Godt, Mille! Du har supporten! Godt, Pernille! Godt spil! Godt, du hører! Hvad nu, Emil? Go! Godt, Lisette! Godt spil! Man må ikke tackle det her. Men man må i det hele taget ikke blive inde i folk bare. Man skal tackle. Go, Rosa! Support! Slow! Party!
dancing up there in a minute. Go slow. Go slow. Rigtig godt, Charles. Go slow. I'm sure he's got a dog. Ja, det er tre. Jeg tog først. Defeat! Go back! Kom nu! Og vi til kampen i 80'erne, så op, og sådan har vi en del af for det nye så vi er sådan tekniske detaljer, og på at komme op og skændes med dommerne, og vi super over, så det er en masse minutter, trækker til. Hvad? 4 minutter. 4 minutter? Okay, jeg tror, der er max 5 Det var der også, dengang hun scorede. Kom Frederiksberg! Sidste 4 minutter! Sidste 4! Kan godt! Kom nu op! Kom op i dem! Op til dem! Hold presset! Godt, Lisette! Kom! Kom op på lige! Driv højere! Driv højere! Driv højere! Knock on the ball! No, the ball! Come on, up! Klar til udskiftning, Ina. Godt speed! Hvis du kommer ind, kommer du ind ud på vingen. Så flytter du Camille ind i scrummen. Go, Lisette! Kom tilbage! Kom over i support! Kom over i support, Birgitta! Rigtig godt! Go! Kom bagved, Eva! Kom med! Kom så! Kom nu bag! Kom tilbage! Christina, det er din! Godt, Christina! Kom nu med! Support! Support! Eva, support! Kom nu op på linjen! Ja! Rosa! Ja! Kom op på linjen! Godt, Birgitta! Kom nu på linjen! Kom på linjen! Eva, hun er din! Kom nu